Madcast sendte deres besætvenlige keyboard og mus. Keyboardet Strike 2 og musen Red 2 Plus. Er der overhovedet en grund til at bruge tusindvis af kroner på dyrt PC-udstyr? Lad os prøve at finde ud af det. Inden vi når så langt, så skal vi have rundet bordet. For at I bedre kan se produkterne. Og her er det så Strike 2 og Red 2. Vi starter med Strike 2. Pakket rigtig godt ind. Her er det. Simpelt. Og det er fint. Musen Red 2 Plus. Også pakket rigtig godt ind. Okay, vi lægger ud med musen Red 2 Plus. En meget lille og let mus. Den er universel, så den passer både til højre og venstre hånd. Og plus i navnet, det er fordi der er RGB-lys i. Der er en justerbar håndledsstøtte, så den passer lidt bedre til en større hånd. Men efter at have brugt Red 2 Plus et stykke tid, så synes jeg ikke, den passer specielt godt til min hånd. Jeg savnede, at den var mere ergonomisk. Og efter at have brugt Red 2 i noget tid, så fik jeg en smule ondt i min hånd, og det plejer jeg normalvis ikke at få. Og jeg savnede nogle tommelfingerknapper i siderne, for antal af knapper på musen er ret begrænset. Så er der de her skarpe sider på musen. De irriterede mig rigtig meget under min gaming. Min ringfinger kom tit i vejen der, og nærmest skar ind i siden. Og det var altså rigtig ubehageligt. Strike 2 keyboardet derimod var jeg mere begejstret over. Det er et membran keyboard. Ikke noget fancy mekanisk her. Og det første man tænker, når man løfter keyboardet, det er hold op, det er tungt. Det er bygget ret solidt. Og jeg tænker, det nok kunne tåle et detail, hvis man ikke behandler sit keyboard særlig godt. Hvis du holder FN-knappen med, kan F-knapperne blandt andet bruges til at pause og slukke musikken. Og en hurtig genvej til lommeregneren, vil jeg synes var ret smart. RGB-lyset styrer, hvis du holder FN-knappen ned og trykker fra 1 til 9-tallet. Så er der nogle forskellige indstillinger, der ikke kan laves om. Hvis de blinker, kan du justere hastigheden på dem. Og sætte hastigheden op. Men pas på, der er nogle RGB-indstillinger, der blinker ret voldsomt. Så hvis du har en tendens til epileptiske anfald, vil jeg nok passe lidt på. Her er lige, hvordan keyboardet lyder, når du taster på det. Okay, hvordan er det så at game på? Udover at jeg synes, at Red 2-musen ikke ligger så godt i min hånd, så er det stadig en meget let mus. Rimelig responsivt og præcis. Og har nogle ret tilfredsstillende klik. Det eneste jeg opdagede, det er, når du løber tør for musebot, og skal løfte musen og ind igen, så skal du løfte Red 2-musen ret højt op, for ikke at sensoren registrerer bevægelse. Og det kunne godt være lidt akavet i nogle situationer. Strike 2-keyboardet, det var altså rigtig godt at game på. Jeg har oplevet ingen problemer. Og det registrerer rigtig fint i tast, at membran keyboard er værd. Hvis du er high-end gamer, så vil du nok vælge et mekanisk keyboard. Men til 300 kroner, der er det altså rigtig godt keyboard, hvis du for eksempel er ny til PC gaming. Eller lige står og mangler et ekstra et. Strike 2 keyboardet, det var faktisk rigtig godt. Solid keyboard, fint at taste på. Jeg havde ingen problemer, da jeg gamede med det. Der er ingen software til, og RGB-lyset er lidt begrænset. Men står du og mangler et ekstra keyboard, eller kommer vennen på besøg til 300 kroner, der kan man sikkert tage helt fejl. Så det kan jeg godt anbefale. Musen derimod,
Red 2 Plus, det var jeg ikke så imponeret over. Jeg synes ikke, den passer særlig godt til min hånd. Ikke særlig ergonomisk. Jeg manglede nogle tommelfingerknapper herude i siderne. Og de her skarpe kanter herude, de irriterede mig rigtig meget under gamingen. De nærmest skar herinde i ringefingeren, og det var altså rigtig irriterende. Så den var jeg ikke så vild med. Men stort tak til Madcast, for de gav at sende disse produkter.